I dag skal vi lave en SU-venlig ret. Det jeg tænker, der er vigtigt, når man er på SU, det er, at det er relativt billigt. Så skal det være ret hurtigt at lave og få ingredienser. Så nu får I altså en virkelig skøn ret, som jeg selv kunne finde på at spise, selvom jeg ikke var på SU. Men den er bare super simpel. Vi skal have stegt nogle grøntsager, og så skal vi have nogle kikærter på og noget rød karrypasta. Og så skal vi have kogt nogle nudler til. Lad os komme i gang. Vi skal bruge et løg. Jeg har valgt et rødløg. Du kunne faktisk også sagtens bare bruge et helt almindeligt løg. Det, der er vigtigt at have som sådan en basisting i sit køleskab, det er faktisk løg. Fordi løg er bare rigtig dejlig grundingrediens i mange retter. Og det her løg, det er så lidt svært at pille. Det er ikke, fordi løg normalt er særlig svært at pille. Men nogle gange, hvis de sådan er lidt nye, så kan skallen godt lige sidde lidt på. Så ja, hvis man nu så skulle have pillet rigtig mange løg, ikke, så kan man faktisk lægge dem i lunt vand. Så det er meget, meget lettere at pille skallen af. Nu skal jeg kun pille et løg, og så går det nok, at det lige sidder lidt fast. Bare det yderste lag af, det er rigtig fint. Så skal vi bruge 2 fede hvidløg. Endnu en god basis ting at have i sit køkken, og koster heller ikke alverden og holder evigt. Der skal jeg bare lige bunden af og trækker skallen af. Sådan. Og så skal jeg bruge en peberfrugt. Det kunne også have været en squash. Det kunne have været et stykke græskar. Det kunne have været aubergine. Det kunne have været blomkål. Det kunne have været spidskål, faktisk, så er det ikke så vigtigt. Det er bare en grøntsag, du godt kan lide. Jeg deler den på midten, jeg synes, det er det nemmeste. Og så laver jeg bare lige sådan et lille snit her, så jeg lige får taget kernehuset ud. Så skal vi have dem snittet, så vi laver bare sådan nogle lidt chunks-stykker her. Så har vi hvidløgene her. Jeg synes, den bedste måde sådan at ordne hvidløg på, det er faktisk ved at lægge sin kniv over. Den er lidt lille, den her kniv, men jeg tror godt, vi kan. Så giver man det lige, så banker man den lige flad her. Bum, ned på skærebrættet. Bank det, så er det nemlig fladt, og så er det nemmere lige at choppe. Og det her, det behøver ikke at være sådan helt fint choppet. Det her, det er så fint. Så skærer vi peberfrugten, og den skærer jeg faktisk også bare i sådan nogle lidt grove stykker. Det var faktisk alt de grøntsager, vi skal forberede. Så skal det op og steges på en pande. Når man steger grøntsager ved sådan en relativt høj varme, så kan man med fordel stege i bare lige en lille smule olie, for det kan tåle den her høje varme. De her grøntsager, de skal steges ved høj varme, men ikke i særlig lang tid. Og det er fordi, at vi rigtig gerne vil have nogle smage frem i de her. Der er jo stor forskel på smagen af en rå peberfrugt og en bagt peberfrugt. Og det samme med løg og hvidløg. Og nu er det jo sådan en varm wok-nudelret, kan man sige, vi laver. Så vi putter det op i panden. Så skal det stege cirka 2, 3, 4 minutter. Det skal egentlig bare være sådan let gyldent. Og du må godt give den fuld gas. Og imens det lige står og steger, så har jeg en dåse kikærter her. Altså det kunne være butterbeans, det kunne være hvide bønner, kidneybønner, sorte bønner. Så hælder jeg lagen fra. Lige den her ret, der gør den overhovedet ikke noget godt. Så jeg hælder vandet fra kikærterne, og så lige om lidt, så putter vi dem her op i. Salt og noget peber. Og jeg var faktisk, jeg rejste på Sri Lanka, hvor vi mødte 2 unge mennesker, som netop boede alene og var på SU. Så kan jeg huske, de fortalte om det der med, at det var så dejligt at komme hjem til mor og far og lave mad, fordi de havde altid sådan masser af krydderier og krydderurter og soja, teriyaki og sesamolie og sådan noget. De var bare sådan, altså vi var bare salt og peber. Så det var faktisk også noget, jeg tænkte sådan, der skal ikke være mange krydderier i den her ret. Den skal bare være meget simpel at lave. Så til gengæld så har jeg så købt et glas rød karrypasta, fordi det holder vildt lang tid i køleskabet, og man kan bruge det til mange forskellige ting af de her sådan indiske mellemøstlige gryderetter. Sådan et glas kan man sagtens købe, og det kan man købe i stort set de fleste både supermarkeder og discount-forretninger. Så når det lige begynder at være sådan en lille smule gyldent her, det må godt lige blive stegt lidt længere, men der tager jeg altså de her kikærter med, fordi dem synes jeg faktisk også, de må godt lige få sådan en lille smule stegeskorpe, altså det der med, at de lige får lidt brune kanter, det gør bare, at de også lige får lidt en anden smag. Og I kan godt se, at det gik ret hurtigt, og jeg kan bare sige, at nu er retten næsten færdig. Lige om et øjeblik putter vi en skefuld rød karrypasta, så putter vi madlavningsfløden i, og så de her dejlige edamamebønner, som også er med til at give noget protein i retten, sammen med kikærterne selvfølgelig. En skefuld af det her røde karrypasta, op i med det. Man skal altid lige ryste madlavningsfløden. Der er en lille smule mel i, der gør, at den jævner. Det er faktisk også det, der er ved madlavningsfløde, det er, at den er lavet sådan ligesom, så den er god som sovs. Så den jævner en lille smule, så ryst den altid lige, inden den kommer op i. Kommer den i. Så putter vi edamamebønnerne i. Og dem tager du altså bare
direkte fra frost. Så skal det koge lige sådan 2-3 minutter. Vi skal bare lige have de her edamamebønner varmet godt igennem, og karrypastaen opløst helt. Og den står bare på de her 6-7 stykker, så den skal bare lige stå og småkoge. Så er det jo altid en god idé at smage sin mad til. Så husk lige at smage, er der salt nok, er der peber nok, og nogle gange faktisk også, kunne man måske bruge en lille smule syre. Her kunne godt have været presset lidt lime i, eller når man serverede den, eller en lille smule eddike. Men ja, husk lige at smage på det. Jeg synes, det smager dejligt. Og prøv at se her. Voilà, så er retten faktisk klar. Det tog ikke lang tid, vel? Og så kan du jo spise det her, som det er. Du kan spise brød til, du kan spise ris til, eller du kan spise lidt nudler til. Det tænker jeg, vi skal i dag. Så vi tager en gryde med noget vand, og så er det ret vigtigt, at der kommer salt i vandet. Når man koger pasta, kartofler, ris for den sags skyld, så skal vandet, det skal smage lige så salt, som når du bader om sommeren ude i havet. Så kan du lige prøve næste gang, du bader, og så lige smage lidt på det. Og så kan du jo lige, når saltet er opløst her, så kunne du jo lige sådan smage. Så nu skal vi bare lige have kogt nudlerne. Og vi kommer altså først nudlerne i, når det er sådan, at vandet koger. Og så skal de bare koge, det her det er fuldkornsnudler, så de skal koge sådan 5-6 minutter lige den her slags. Men du kan altid læse bag på pakken, for det er lidt forskelligt fra nudel til nudel. Så koger vandet, og så kommer vi nudlerne i. Og så skal du altså ikke sætte låg på, når du koger nudler og pasta. Låget af, det koger bare over. Dengang jeg skulle finde ud af, hvad jeg skulle lave, fordi det var faktisk meget sådan, man kunne lave mange forskellige ting, og være en god SU-venlig ret. Så spurgte jeg faktisk ud på vores Instagram, hvad folk synes, jeg skulle lave, fordi det kunne jo være, at der er også unge mennesker, der følger med der, og der er måske også nogen, der har børn, der er flyttet hjemmefra. Og der var rigtig mange, der skrev pastaretter, wok, nudelretter, og så var der faktisk også nogle stykker, der skrev dal. Dal synes jeg jo faktisk er en virkelig skøn ret. Faktisk også relativt billig, hvis altså man har købt krydderierne en gang. Så det var faktisk det, den faldt på det. Men det kan være, at vi skal lave dal en anden dag, fordi det er en virkelig dejlig ret. Nu står der jo altid en eller anden vejledende tilberedningstid på emballagen. Men du kunne jo godt lige smage undervejs, hvis du tænker, måske er den færdig. Det er ikke altid, de skal have helt så lang tid, som der står på emballagen. Omvendt skal de også nogle gange have længere tid. Så er nudlerne færdige, og vi skal bare lige have hældt vandet fra. Tager vi bare de her nudler, og så kommer vi dem simpelthen bare lige op. Så er der simpelthen SU-venlig aftensmad. Det var ret nemt, ikke? Jeg tror seriøst, den her ret, den tager under et kvarter at lave. Måske endda 10 minutter, hvis du er hurtig til at snitte din peberfrugt. Det her, det var den helt simple, hurtige udgave. Du kunne jo sagtens nu toppe med koriander, lidt frisk limesaft, nogle cashewnødder eller nogle peanuts. Det kunne jo også bare være virkelig dejligt, men prøv her. Den her ret, den smager også bare rigtig dejligt. Bare sådan her. Helt simpel. Hurtigt at lave. Få ingredienser og koster ikke alverden. For endnu mere madinspiration, klik lige